Hej. Ja. Mit navn... Jeppe, du skal lige på skærmen. Ja. Mit navn er Jeppe. Og mit navn er Anton. Og det er fra Antons forum, det her. Ja. Og vi skal prøve at smage en chili. Og den er rigtig. Den er rigtig. Ja. Man kan købe sådan nogle falske ud. Ja, men den er rigtig. Så toppen af. Ja, bare skal ned igennem. Jeg fandt ikke lige, du Har du set min chili-video, så ved du godt, hvad man gør. Ja. Kern. Ja. Og efter du har rørt det her, så må du ikke klø dig i øjnene. Fik du sikkert også at vide i min chili-video. Det hørte jeg ikke. Ja. Du larmede. Okay. Vil du tage den uden kerner, som at der var slet ikke... Du får lige nogle her. Sådan. Okay. Masser af kerner. Det er kernerne, der gælder, hvor stærk den er. Ja, vel lige, du får lige nogle flere. Jeg har mange flere end dig. Nej, jeg samler bare lige op her. Ja, sådan. Okay, kerner. Masser af kerner. Okay. Er I klar? 3. Og vi tager det hele i en mundfuld. Jeg er nødt til at bide over en gang, fordi så står min mund ikke. Okay? Du kan bare folde 3, den. 2, 1. nu. Åh! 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 Må du i vasken glad for badeværelset? Det er jo kun så. Det er stærkt. Vi skal tage mælk til i stedet for vand. Det brænder bare ned i halsen. Jeg slugte ikke engang noget af det. Det brænder godt på min tunge. Min læg. Vi har så meget dummet os. Nu brænder det i halsen. Skal vi stoppe videoen? Nej, det skal ses nu. Okay, flyt den lige, hvor man kan se det. Nej, vi gør lidt sådan, at de... Fuck, det er det hårdt. Nej, vi skal lige lidt lavere nu. Okay, jeg tror bare, jeg kommer helt herned. Yeah, you might get it. Oh my god. Vi skulle aldrig have gjort det. Nej, det værste er, at lige om lidt, så skal vi tage en helt ind hver. Ja. Okay. Og der skal vi have mælk i glassen. Ja, meget mælk. Egentlig det smelter det så op til os 3. Det brænder, man skal ikke puste. Hvad er der? Jeg kom til at hoste, og det går bare ondt. Ja. Okay. Vi ses. Husk at kigge min kanal også. Ja, det kommer i beskrivelsen. Okay. Min læber. Okay, vi går ned og tager noget mælk. Vi ses. Hej. Anton, han kan ikke lige snakke, men det er altså kun den lille udgave, vi skal have en hel en. Jeg fik noget chili derude.
Han har fået noget tid på et sår, og det sviger rigtig meget. Men det er altså kun en lille smagsprøve af kagen, det her. Vi skal have en, der er lidt stærkere, og så skal vi have en hel en af dem senere. Men der venter vi lige til, at hans far kommer hjem, fordi den udfordring skal han også have. Ja. Skal jeg bare slukke? Mhm.